Med lov skal land bygges. Sådan lyder det i den berømte fortale til Jyske Lov fra 1241. Ifølge Jyske Lovs fortale er det kongen og hans stormænd, der skal opretholde freden i samfundet, beskytte de svage og straffe de onde. Det var idealet. Realiteterne, ja, de var nogle helt andre. Middelalderen var, målt med nutidens alen, en voldelig tidsalder. I moderne samfund er det staten, der sørger for lov og ret. Men i middelalderen var der endnu ikke opstået en stat, der var stærk nok til at håndhæve loven effektivt. Et markant udtryk for det finder vi i senmiddelalderens adelsfejder. Adelsfejderne var en slags minikrige imellem adelige slægter og grupperinger. Parterne kæmpede som regel om økonomiske ressourcer, f.eks. godser og rettigheder. Men der kunne også ligge politiske modsætningsforhold bag adelsfejderne. Fejderne blev som regel ført på den måde, at parterne gik til angreb på hinandens bønder, brændte deres gårde ned, udplyndrede dem, brændte deres møller ned og den slags. Der er en række fællestræk, der definerer senmiddelalderens fejder. Fejder er fjendskab, og fejdens parter er bevidste om, at fjendskabet udelukker ethvert fredeligt samvirke. Fejder er en form for selvtægt, der opfattes som socialt acceptabel og legitim. Fejder er som regel voldelige og væbnede konflikter, der handler om at skade, men ikke nødvendigvis dræbe modparten. Fejder er som regel gensidige konflikter, hvor der gøres gengæld på skift. Fejder er konflikter mellem grupper snarere end individer. Gruppen kan være en stamme, familie, slægt, landsby osv. Fejder er en form for konfliktløsning, der ender med besejring eller forlig, og efterfølgende kompensation, æresoprejsning og offentliggjorte forpligtelser om at bilægge striden. Nogle af de adelsfejder, vi ved allermest om, fandt sted i det østlige Jylland i årtierne efter 1450. De blev udkæmpet mellem medlemmer af adelsslægten Rosenkrantz og deres fjender. Dels mod biskoppen af Aarhus, Jens Iversen Lange, og dels mod herremanden Lage Brock af Gammel Estrup. Slægten Rosenkrantz ejede store godser på Djursland og besad kongelige slotte over hele Jylland med dertilhørende len. Blandt andet Kalø, som vi står ved her. Rosenkrantzerne forholdt sig meget loyalt til kongemagten og var derfor blandt Christian I.'s favoritter. Og de brugte deres magt til at undertrykke lokale rivaler. Men her mødte de hurtig modstand, fordi der var andre spillere til stede i Østjylland. En af de spillere var biskoppen af Aarhus. Her i 1450'erne hed han Jens Iversen og var adelsslægten Lange. Jens Iversens slægt, Lange-slægten, var ikke nær så rig og magtfuld som Rosenkrantzerne. Men gennem sin besiddelse af embedet som biskop opnåede Jens Iversen stor magt, og han satte så mange varige aftryk på Aarhus Domkirke, som vi er i lige nu. Blandt andet i form af denne prægtige altertavle, som er fra ca. 1480, hvor vi ser Jens Iversen selv afbildet som aldrende og from biskop. Og vi ser også Jens Iversens eget våbenskjold, Langeslægtens tre røde roser. Striden med den mægtige Rosenkrantz-slægt. Jens Iversen havde tidligere været allieret med adelsmanden Otte Nielsen Rosenkrantz. Men kort efter han havde sat sig til rette i bispesædet i 1449, begyndte han at gøre modstand mod Rosenkrantzerne. I 1454 klagede Jens Iversen til selveste paven i Rom over en række overgreb på bispesædets rettigheder, og de følgende år udviklede konflikten sig til en voldsom fejde. Rosenkrantzerne bemægtigede sig rettigheder og indtægter, der tilhørte bispesædet, og Jens Iversen gjorde på sin side, hvad han kunne, for at chikanere Rosenkrantzerne. For eksempel bandlyste han Erik Ottesen og nogle af hans tjenere. Fejden mellem Rosenkrantzerne og Jens Iversen kulminerede med voldelige sammenstød mellem parternes svende her i Aarhus' gader, hvor der var døde på begge sider. I 1458 skred kongen og det adelige rigsråd ind og dømte til fordel for Rosenkrantzerne. Året efter dømte kongen Jens Iversen til at fortabe herredømmet over selve Aarhus by. Dermed havde kongen taget åbenlys stilling i striden mellem parterne. Og det var faktisk ikke noget tilfælde. Det lå der noget dybere i. Striden mellem Rosenkrantzerne og Jens Iversen var nemlig ikke bare en lokal strid om kirkelige rettigheder i Aarhusområdet. Den var også udtryk for en dybere og større konflikt imellem kongemagt og kirke i hele landet. I senmiddelalderen var kirken godt i gang med at tabe den magtkamp, og det er Jens Iversens nederlag i fejden mod Rosenkrantzerne et typisk eksempel på. Efter at have nedkæmpet Jens Iversen, kunne Rosenkrantzerne tage fat på en anden rival, nemlig den unge herremand Lage Brock, der havde sit hovedsæde herinde på Gammel Estrup, eller Estrup, som det hed på det tidspunkt. Det nuværende Gammel Estrup er bygget i 1500-tallet, men der kan endnu ses rester af Lage Brocks Estrup
i renæssanceslottets murværk. Lagbrok tilhørte en rig og mægtig adelsslægt, og rosenkranserne frygtede, at han ville gøre dem rangen stride som Jyllands mest magtfulde herremand. Det førte til en langvarig fejde, der varede fra 1460 til 1475. Kilderne beretter mest om Lagbroks forbrydelser, fordi at beretningerne blev udformet af rosenkranserne og deres allierede. Lagbrok blev beskyldt for mange forskellige ting. For eksempel blev han beskyldt for at stå bag flere overfald og drab, som hans tjenere skulle have begået hans bevæbnede svende. Han blev også beskyldt for personligt at have forfulgt en af rosenkransernes mænd for at slå ham ihjel. Lagbrok blev også beskyldt for, sammen med en hel flok af bevæbnede svende, at have belejret Bjørnholm, som ligger ca. 20 km i den retning. Og fejdens dramatiske højdepunkt blev nået, da Lagbrok i 1468 med egen hånd myrdede en rig købmand inde i Randers, som ellers stod under rosenkransernes beskyttelse. Rosenkranserne var dog næppe helt så uskyldige, som kilderne antyder. I 1474 blev Erik Ottesen således beskyldt for at have hyret en mand til at snigmyrde Lagbrok. Men ellers kunne rosenkranserne dække deres gerninger ind under, at de blot handlede i embeds medfør som kongelige lensmænd og dermed retslige forvaltere i Østjylland. Som i fejden mellem rosenkranserne og biskop Jens Iversen, lå der også dybere liggende politiske konflikter bag fejden mod Lagbrok. Rosenkranserne tilhørte et monarkisk parti, der ønskede en stærk kongemagt, mens Lagbrok tilhørte et aristokratisk parti, der ønskede en stærk adel. Derfor støttede kongen Christian den 1. så vidt muligt rosenkranserne bag kulisserne. Men i 1466 skete der et omslag i kongens politik i retning af at svække rosenkranserne og skabe balance i de jyske magtkampe. Christian den 1. tog således Kalø Slot fra Otte Nielsen og overlod det til rosenkransernes gamle fjende, biskop Jens Iversen, som også fik herredømmet over Aarhus tilbage. Kongen havde store problemer med at holde sammen på Kalmarunionen og ønskede fred på de indre linjer. Og det var en del af grunden til, at Erik Ottesen og Lagbrok sluttede fred i deres private fejde i 1475. For kongen var adelsfejderne et tveægget sværd. Det kunne på den ene side være en fordel for kongen, når tilhængere af den kongelige politik førte fejder imod kongemagtens modstandere. På den anden side, når kongemagten var trængt, så virkede adelsfejderne direkte modsat, fordi at de svækkede kongemagten og styrkede dens fjender. Med hensyn til Jens Iversen endte hans fejder jo ikke med en styrkelse af den lokale kongemagt i Østjylland, men snarere med en styrkelse af Aarhus bispesæde. Og fejden mellem Brok og Rosenkrans førte jo ikke til en sejr til kongemagtens tilhængere, rosenkranserne, men snarere til en uafgjort eller måske endda et lille nederlag til rosenkranserne, alt efter hvordan man ser på sagen. Kongemagten måtte derfor drømme om en dag at blive i stand til at samle al voldsmagt i kongens hånd. Men det skete først med etableringen af den tidlige moderne stat i 1500-tallet.